To voksne mennesker i deres bedste år. Et langt ægteskab med de vante mønstre inden husarbejde. Jeg elsker dig. Hvad sker, når det ikke længere betyder noget? Hold nu op, Gertrand. Vask op efter dig. Men jeg elsker dig. Du kan ikke bare sige det, og bare må vise det i handling. Hvorfor rider du ikke op efter dig, Gertrand? Bare overskue ikke. Kan en kvinde blive i et ægteskab, da manden kun griser? Din grisefan! Gertrand bliver nødt til at vælge vaskekluden eller ægteskabet. Hvorfor har vort ægteskab blivet degraderet til at handle om skrald? Lad dig rive med i klisse, som kærlighed jo er. Jeg elsker dig. Der holder jeg ikke længere. Du kan ikke bare sige det, og bare må vise det i handling. Jamen Gertrand, har du skrevet, jeg elsker dig i griseriet? Det her er min handling, og det her er min kærlighed til dig. Du griser af kærlighed, og jeg vasker af kærlighed. Har du lavet et hjerte af dine dirty truser? En fantastisk beretning om et ægteskab, om husarbejde, om det at sige, jeg elsker dig på nye måder. Jeg elsker dig også, Gertrand. Så vis det i handling. Jeg elsker dig. Kommer 14. februar. Du kommer til at elske den. Sådan kan vi gøre, Lise. Sådan kan vi gøre.